Hej, vi har været så heldige at møde en flink fyr hernede på gaden, som gerne vil interviews om, hvordan det er at bo på Nørrebro. Så nu skal vi op i hans lejlighed. Ja, vi kan bare gå ind, tror jeg. Godt nok. Lidt spændt på sådan, hvordan det er at møde en, der rigtig bor på Nørrebro. Det kribler lidt sommerfugl i maven. Jeg tror, det er næste gang. Ja, der har vi det. Nej. Hvorfor står du sådan noget? Så lidt. Okay. Det var ikke sådan, han så ud. Der er mere på det. Ja. Det er sgu. Hvorfor så sådan noget? Hvorfor? Hvorfor er du så fattig? Hvorfor er jeg fattig? Ja. Men okay, de omgivelser er ligesom er I hele tiden, de gør mig sådan fattig. Jeg bruger mange penge hele tiden. Okay. Nå, men velkommen til mit hus. Slå jer ned. Jamen tak. Få det for nice. Ryg en joint. Ha' det totalt fedt, altså. Vi har det bare, som vi kan se herovre, onkel Uman. Og så er fuldstændig fresh. Jeg undrer mig lidt, du så ikke så mærkeligt ud, der mødte dig på gaden før. Hvornår mødtes vi sidst? Det var for kvarter siden. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Lad mig lige tænke mig om. Måske spille en sang for jer. Det kunne være det. Fra de varme lande. Det er noget, som folk på Nørrebro normalt godt kan lide. Ja, vi kan sygt godt lide musik på Nørrebro. Vi er bare den mest creative style. From Doom. Destruction. Godt lide at destruere ting. Nå, jeg tror faktisk, vi har opbrugt vores kvote for et... Okay. Ja, men altså, jeg synes, at det her, det har virkelig givet sådan et indtryk af den gængse Nørrebro-borger. Tak skal I have. Jamen, det var så lidt. Kom på besøg en anden gang. Jamen, det gør vi nok ikke. Hvorfor ikke? Lidt mærkeligt. Vi kan bruge nogle penge sammen, hvis der er. Det sker nok ikke. Nogle flere penge. Jeg bliver nødt til at stoppe nu. Den har varet alt for lang tid.